Velkommen til, ladies and gentlemen. Fristes man næsten til at sige, nu er dagen endelig oprundet. I aften skal det store slag så. MC's Fight Night-finalen er godt på vej. Som I kan se, så er salen lige så stille ved at blive fyldt op. Alle de indledende runder er overstået, og her i eftermiddag har vi også fået overstået 8-dels-finalerne. Og det betyder, at nu skal det til at koge. Hell yeah. Og hell yeah, siger manden til min højre side, som skal hjælpe os med at guide i hvert fald mig, og forhåbentlig også jer, lidt igennem aften. Det er selvfølgelig champen fra 2002, UFO. Og UFO, hvad kan vi forvente os? Jamen, det plejer at være rigtig godt gang i den herinde. Salen plejer at køre over indimellem, og jamen, fed freestyle-intensitet og en masse spænding og fed rim forhåbentlig. Helt sikkert, og eftersom hvad vi har set her i eftermiddag, så tror jeg, at der er blevet luet ud i det dårlige, og nu er der bare koncentreret der dygtige rapper tilbage. Der står 8 diamanter klar til at hoppe ind i bokseringen, og det hele er på nippet til at blive fyret af. Men inden vi starter, så skal vi lige en tur ned til ringside, hvor Christian Lyk står klar. Tak skal du have, Huxi og UFO. Ja, det er rigtigt, jeg står her ved ringside, faktisk nærmere bestemt ved det røde hjørne, og over på den anden side, som I nok har gættet, så er det blå hjørne. Og her vil jeg stå og få umiddelbare reaktioner fra de rappere, der skulle have vundet eller tabt. Og jeg kan så godt afsløre, som I også snakkede om deroppe, hernede føles det i hvert fald som om, at det allerede nu er ved at køre. Lige før kom der 7 piger ind i meget korte nederdele, og det var til stor begejstring for alle tilskuerne. Tilbage til jer, Huxi og UFO. Jamen, det lyder perfekt. Dem vil vi holde øje med herfra. Vi sidder nemlig og ser helt fantastisk. Men UFO, inden vi går i gang, så kan jeg ikke lade være med at spørge. Du er jo gammel champ, og nu sidder du her fanget sammen med mig. Yeah. Hvordan har du det i dag? Rykker det lidt i dig? Ja, altså, jeg har jo set nogle battles i dag, og også op til det her. Ja, det rykker lidt. Altså, man har sgu lyst til lige at hoppe op en gang. Så det må blive en anden god gang. Ja, du må lige love mig at blive siddende. Det lover jeg. Det er godt. Det er jeg meget, meget glad for. Yeah. Til jer derude, inden det hele begynder at køre over, og ringen bliver fyldt op med rapper, så tager vi lige et lille indslag til jer, der måske er en lille smule rusten i freestyle. Her kan I lige få The 101 Freestyle. Værsgo. Der er en boksering, der er temamusik, og så er der en masse blegfede knægte, som aldrig nogensinde bliver Mike Tyson, men lige den aften her, der er der altså spændt godt op. Det giver lige et sug i maven, det gør det sgu. Altså, kommer ind der, der kommer din intromusik, og du går ned ad trappen, og der er sådan røg op i hovedet på dig, lys og helt mørkt ude på publikum. Og du kan høre folk, sådan, at der sidder 2.000 mennesker derinde. Så man tager lige sådan en dyb indånding. Og så tager man det første skridt, og så skal man ellers bare prøve at fokusere. Freestyle, det handler om at improvisere rap, mens du står og rapper det. Altså finde på det, du skal sige, lige inden du siger det. Altså, ham, der har det, der skal til for at vinde sådan en konkurrence, er en teknisk god rapper, som har styr på de forskellige virkemidler. Jo, Strøm, du kan vel ikke forvente, at vi bliver imponeret over, at du har et flow som 50 Cent. Jo, du er ikke så god, mand. Du nævner jøden, men han gav mig faktisk lidt mere modstand. Hvis det er en battle, hvor du er i duel med nogen, kan du rappe om, hvor grim han er, eller om hans sko er fra sidste års kollektion, eller om han har en stor næse, eller altså... Prøv at gribe fat i ting, der er omkring dig, og prøv at vise folk, at det, du så også rapper, det er noget, du står og finder på lige nu. Og ellers simpelthen lave, hvad skal man sige, sådan en associationsboble, så når du har fået dit stikord, så danner der sig små tråde til nye ord, som du så derefter, altså skidskydning, kan plukke ned en efter en, få dem til at rime og vende mod din modstander. Hvad så folk har vi skålet? Nu skal vi have små børn brændt på bålet. Og sådan er det. Du bliver ikke trøstet. Sådan går det, hvis man badline, der går ind til brystet. Fuck det. Du er på den alder, hvor man godt kan lide at flise. Du kan komme op til de andre kunstnere, så kan du få dig en is. Yo, det er Fight Night. Ja, yeah, du siger, du vinder. Jeg siger, yeah, right. Yo, fuck det. Hvad vil du gøre? Du vil komme her og tro, at du kan vinde, man. Fuck det. Du vil vinde gang, at du ikke skal spille Sparty Timberland, for du vil fucking skvatte. Yeah, fuck det. Jo, jeg er fuldstændig ligeglad. Du går ikke i den final, for man skal kunne rap. Man skal ikke kunne lave en Santo Motale. Altså, det personlige forhold mellem rapperne, når man står og battler, altså, det er jo egentlig ret spøjst, fordi at på en måde bliver det jo rimelig absurd at stå og sige ting, som folk godt ved, du ikke mener, fordi at du laver numre med vedkommende til hverdag, og du er venner 364 dage om året, men lige
i dag så opfører vi et eller andet skuespil, hvor vi hader hinanden. Jo, Strøm, er du ved at være kørt tør? Den med tuder og luder, den havde vi aldrig hørt før. Du tør ikke svine min ku. Jeg barberer mine boller, du har ikke fået hår på dine endnu. Det handler om altså prøve at lukke alt andet ud. Altså lukke de der 2.000 mennesker, der sidder og råber og skriger, lukke dem ud. Luk dommerne, der sidder nede i smoking lige ved siden af ringsiden, luk dem ud. Kun høre beatet og kigge på din modstander, så det er bare dig og beat, der kører, og din modstander, og så er det bare hjernen, der bare skal gøre arbejdet. Dig som din storebror, og ligesom alle dine naboer gjorde. Hvis du mister tråden og begynder at tænke over, fuck, jeg har lige mistet tråden, og så kigger du lige ud og tænker, fuck, der sidder også mange mennesker derude, så er det lige pludselig gået rigtig lang tid, hvor du ikke har leveret noget interessant rent tekstmæssigt. Og du er kold som et antiloper. Nej, det er ikke antiloper, det er de der andre dyr der. Fuck det. Og det er de situationer, hvor det er godt at kunne lade, som om man bare står hjemme i stuen. Jo, det her, det er ikke kildhej, det er ikke popmusik, det er hiphopmusik, ikke stand-up-komik. Du kan vel sammenligne det med, hvis du dyrker en eller anden kampsport, og du lige har knockoutet din modstander, han bare ligger der med hovedet ned i gulvet og helt væk, altså. Og publikum jubler, og du bare selv står og ryster af adrenalin, og du sådan helt op og kører, altså. Tillykke med det. Så det er sgu, altså der er højt at flyve og langt at falde. Det er der, det bliver rigtig spændende og kan gøre rigtig ondt og kan gøre rigtig godt. Det er sgu, når man freestyler. Således, så skulle vi vist alle sammen være klædt på til en forrygende aften i freestylens tegn. Der går lige et minut, inden hele salen er fyldt op, og de 8 rappere er klar. Og mens vi venter på det, så kan vi da lige tage en video med, ja. Uffe og Jeppe. Og hvad er det, vi skal se? Jamen, så lad os da se Bring Det På. Det tyder til at blive det mest fantastiske danske hiphop-arrangement nogensinde. Og I vidner til det. I er med til at gøre det til, hvad det er. Så jeg håber vitterligt, at I giver den max slæde i aften. Og det er ikke et øjeblik i tvivl om, I gør, for jeg kan se, I er feststemte. Jeg kan se, I er klar til at høre noget rap. Så er det vist noget alvor. Aftenens første kvartfinale ved dette års MC's Fight Night. Og i det røde hjørne, der står der en mand, der vist ikke behøver den store introduktion. Mine damer og herrer, i det røde hjørne, Jylland! Der har vi ham, sku. Der har vi ham. Yes. Og bevæbnet til tænderne, kan vi se. Og lige givet hånd til Per V i farten. Sådan der. Per V, som jo er en legende også, må man sige. Double champ. Godt at høre. Jødens modstander i det blå hjørne er 18 år gammel. Han har freestylet i 6 år, og han repræsenterer Skanderborg. Mine damer og herrer, tag godt imod Kaiser A! Kaiser A, som bestemt også har gjort rigtig god figur de sidste par år. 2002 er jeg ikke sikker på, om han nåede videre fra de indledende runder, men han gjorde det godt. Og 2003, der var han rigtig gift i Aarhus indledende. Jeg blev blandt andet slået ud af ham. Det snakker vi ikke så meget om. Men han er skarp, og han er koncentreret og fokuseret. Og så skal jeg ellers love for, at salen koger. Det må man sige. Vi er klar til første kvartfinale. Første battle i MC's Fight Night. Dit emne er karatefilm. Oh, hvor mange titler er det nu? Ja, nu kan. Min yndlingsfilm, det er den med Wu-Tang. Oh, jeg kan også lide film med små børn, der tisser, men jeg kan bedst lide film med risser. Hey yo, man, jeg elsker film, hvor der er en monstermunk, der er boss, der gerne vil slås. Jo, og alle de små, dem skal vi vælte. For jøden er det verbale sorte bælte. Oh no, for det er ikke kun noget om rim, for min film er PG-18. Hey yo, fordi jeg var den, der går du. Og min film, det er slagsmål og porno. For det er voldsflik, fordi jeg karate slår dig med min pik. Hey yo,
lav kejser, jeg er ikke løbet tør for idéer. Det er emne inden pyder eddermame til klichéer. Du er død, og du er ikke sød. Jeg er ikke nede med Dansk Folkeparti, men jeg hader jøder. I tænker goddamn, det har I hørt før. Kejser, jeg er ikke kørt tør. Ej, og dig giver jeg ikke en skid for. Du hedder jøden for at skjule, du med i Jehovas vidner. Yo man, jeg kan ikke lide dig. Kælling, det er det, jeg kan sige, nah. Det er særligt for, du er en mere år. Du er på Christiansborg sammen med Pia Kærsgaard. Ej, og det har I hørt. Det jeg siger, det er motherfucking skørt. Hvad sker der med dig? Det er det, jeg gætter. Måns Glistrup er jødens fætter. Og det ved jeg. Ej, og du kan... Ej, jo man, hvad fanden var det, jeg sagde? Jeg skal ikke det samme, jeg disser jeg i dag. Ej, jo, åh nej, så går det galt. Åh, jeg er fucking ligeglad, hvor meget af I har betalt. Hey yo man, vi er ikke nede med FCK. De vil give dig tæsk, og jeg vil kigge på. Hey yo, det er fandme hvad der sker. For jeg er en AGFER. Åh, jeg er fandme ikke nede med dit lir. For efter du havde rappet, der kastede publikum med papir. Hvad så publikum? Er I søde? I er lige blevet skældt ud af en jød. Stort bifald, Kajsa. Åh nej, og nu er alle sur. Han kom kun ind, fordi hans mor har et job i det der bur. Og de siger, oh no, det er for billigt at sige, at hans mor danser go-go. Og hvem kan man fortælle mig noget? Ikke nogen. Plus vi to, vi har den samme religion. Og var det den her, du skulle slik, ikke? Og jeg har hørt, at du også er katolik. Og jo mand, og her i morges, der sagde han, oh Jørgen, det er cool med et kors. Og jo mand, du siger, det er cool. Jeg gider ikke mere pupe. Jeg vælger frivilligt at trække mig og sige, at du har vundet de to første runder. Jøden trækker sig. Usædvanligt. Usædvanligt er første battle. Jøden trækker sig. Yeah. Jøden, han trækker sig. Hvad sker der derop? Altså, Jøden er en utrolig ærlig mand, og da han hørte, at publikum begyndte at buse, så ville han bare ikke tage det, så tror jeg, at han begyndte at disstemme. Det tror jeg ikke, publikum kunne lide. Så jeg tror bare, det var en naturlig reaktion, men det viser vel bare, at Jøden han ikke rigtig giver en fuck, altså. Men Jøden er cool, må jeg sige. Er du skarp i aften? Jeg synes ikke, jeg var specielt skarp mod Jøden, men der er fandme gang i publikum, og det er god stil. Og jeg håber virkelig, at mit niveau kommer op og ringe, for jeg vil rap igen. Det er for sygt, det her, altså. Okay, du ved, jeg gør det klart, Dan. Men der er ikke noget særlig spændende med den her dime-reklame. Nej, nej, nej. Du vil hellere fucking komme svans. Du burde hellere stå her og kigge på din kompetens. Fordi du ved, at det er sjovt at se. Det er ikke så sjovt at se en fucking knæk, der er så overlegen. Motherfucker, jeg kan tage dig. Jeg er ikke det, der er din fanskar. Du bliver taget bagfra på painbar. Yo, check det, din lamner. Jeg kan skræmme dig. Yo, han, jeg ved painbar, han stammer. Således fik vi overstået kvartfinale 1 og 2. Det gjorde vi. Og det gik jo med buller og brag. Ui. Startede med, at Jøden lagde sig ud med publikum og smed det hele væk, kan man nærmest sige. Ja, det så ikke ud til, at det var hans dag i dag. Han har mere i sig, tror jeg, men så skulle det ikke gå i dag. Nej, det skulle det i den grad ikke. Men Kajsa A profiterede og videre til semifinalen. Hvad siger du til Kajseren? Jeg synes, han gjorde det rigtig goddet var rigtig godt, det vi så fra Kajsa A. Hans emne holdt han sig rigtig godt til og havde et godt overblik og brugte det der med Jøden svinede publikum til og fik den borger på sin side. Så jeg synes, det var godt. Og hvor meget betyder det, når man står deroppe, at man har publikum med? Det betyder en hel del, at man har 2.000 der her på sig. Det betyder rigtig meget psykologisk. Det er klart. Kvartfinale 2, der stod mellem Illest og PDB, yes. Og der var ikke nogen, der strak våben før, helt til sidst, da Illest viste stort sportsmanship og sagde, jamen, jeg strakker våben, PDB var den bedste. Ja. Men hvad siger du til battlen? Jeg synes, at PDB var foran hele vejen igennem og tog den sikkert hjem, uden at lave de sindssygeste overraskelser, synes jeg. Men han holdt en høj standard, og det gav ham sejr. Og der var altså også buller og brag, da PDB kom ind, må man sige. Han er i hvert fald det tætteste, vi har set på en publikumsfavorit indtil nu. Ja. Hvordan vurderer du hans chancer? Jamen, de er gode, altså. Det, han har crowden, og han er helt sikkert en potentiel vinder i aften. Jeps. Mine damer og herrer, i det røde hjørne, Mik! The problem, so win the ring, you cannot win. The top 10 become 9, 10 if I ever decide to hop in with a 1-2, 1-2, shot to the 10, not drop. M-I-L-P-T-A. Du kunne ikke engang få et fucking job som flaskesamler. For du er det fucking største kvart.
din høj. Yeah, hvad snakker du om at være på bistand, når du selv er fra Brøndshøj? Yeah, fordi fucking det er det, vi venter. Vi ved det derude, der er bistandsklienter. Yeah, fordi du fucking møgsyg. Du kan være bistandsklient, som de andre fra Grønby. Yeah, og det vil jeg hæfte på. Så kunne vi være nede med de andre fra FCK. Jo, PTA, du har ikke forstået, hvor godt det kan lyde. Hvorfor nævner du FCK, når du fucking er jyd? Jo, det skulle da ikke min fucking skyld, mand. Din lille nar, du kan skride tilbage til Jylland. Jo, for det er Mikkel, der fucking tilstår. Jeg kan ikke se, hvad den store Bælsbro, den skal til for. Jo, så hvad er det, han kan, mand? Smut tilbage til Jylland og få et job som landmand. Med dommerstemmerne 3-0 og videre til semifinalen. Det røde hjørne, Mikkel! Mikkel, du vinder den her. Hvem vil du helst møde i finalen, hvis du går videre? Fede B. Hvorfor? Fordi han er en af mine rigtig gode venner, og efter en ny mening, den bedste, der er her i aften. Rolig. Ja, men det ser fornuftigt ud. Hun tager nærmest ellers rundt i salen for lige at understrege, at vi nu skal til kvartfinalen nummer 4. En kvartfinal, som står mellem ham den lange og Kim Jensen. Jo, jeg ved, han fornemmer det slag. Det er ham lang på scenen, kongen vender tilbage. Jo, fuck det, jeg giver dig et vest plus. Jeg vil have en vinderring, så jeg siger my precious. Jo, fuck det, du voldum. Ham lang står og battler mod en grim version af Gollum. Jo, fuck det, lad mig bringe det blære. Jeg skal rappe om motherfucking Ringnes her. Jo, fuck det, har I hørt. Han ser den derhjemme hver eneste dag, fordi han er nørd. Jo, jeg har den kolde stil. Jeg er nede med rap, og du er mere nede med rollespil. Jo, jeg rapper, der var ikke så meget fusk, vel. Du er ikke Ringnes her, men du har en trænet ringmuskel. Jo, okay, så kan du fatte blære. Jeg er ham, der er nede med Ringnes her. Jo, okay, jeg kommer med de blade ting. Du er ikke Ringnes her, men du er stadigvæk her, ring. Jo, okay, sådan er det, ja, for fan. Er det ikke dig, der er en fucking ludoman? Du skal nu ikke stå der og spille for nærmet. Men det er mig, der har et fucking S i ærmet. Jo, okay, så nu den whack for. Jo, jeg er ham, der altid får jackpot. Jo, og jeg kunne ikke lyve, knæk. I to spiller min pik, så min ene arm med 20 knæk. Ja, tak. Kim Jensen. Jo, du er så grim, jeg tager skadelander. Alle folk ved, at Kim Jensen støs, hun har fladepander. Jo, jeg rapper mere, end du kan tåle. Kommer jeg og siger, at min so, hun har en æskål. Jo, tak, det skulle man nok mene. Du sviner min kæreste, i det mindste har jeg en. Ja, okay, så fat det der. Motherfucker mig, skal du ikke pjat med her? Men din rap var ikke ligefrem det blæreste. Jeg ved, både Ufo og Jeppe har knæppet din kæreste. Ja, okay, så tjek det. Det er din motherfucking fødning, jeg kan flexe. Ja, okay, du siger, jeg er en thai-spad. Kommer her og siger, jeg er nede med thai-mad. Jo, jeg rapper, og jeg var klar slem. Og alle dine rim, dem har jeg hørt fra Hakim. Ja, okay, så jeg gør dig forline. Alle dine fede rim har jeg hørt i forvejen. Ja, okay, og det var mig, du misundede. Fuck den her battle, jeg har allerede vundet. Jeg valgte ikke, giv den op for fucking Kim Jensen. Sportsmanship, det gav mig her. Jeg står så her nede sammen med Kim Jensen. Og Kim Jensen, du har kun freestylet 2 år. Er det her klimaks? Ja, det er det helt sikkert. Jeg har aldrig nået så langt før. Så det er fandme godt. Så fik vi også klaret de 2 sidste kvartfinaler, 3 og 4, og Ufo, hvis vi starter med den første. Ja. Yeah. Miguel mod PTA. Hvordan så du den? Jeg så den som en rigtig god battle. Aftens på daværende tidspunkt, bedste battle. Begge to var skarpe, var gode til at vende punchlines og fyre tilbage i hovedet på den anden, hvad de havde sagt om dem. Mikkel tog sejren, og det synes jeg var fortjent. Jeg synes, den kørte rigtig god stil. Den var meget tæt i hvert fald. Hvad vippede den over til Mikkel, efter din mening? Han starter rigtig godt ud. Han har bistanden, tror jeg, som emne, og han får sagt, at PTA ikke engang kan få et job som flaskesamler. Den er rimelig svær at sige noget til. Igen måske en kandidat til postmanden lidt senere. Det synes jeg bestemt, ja. Godt. Kvartfinale nummer 4, den sidste, og det var ham den lange mod Kim Jensen. Ja. Og det var jo en ret overbevisende sejr til Kim Jensen, må man sige. Det var forrygende. Det var fandme knaller og ild i Kim Jensen, det må jeg sige. Han forventer alt, hvad den lange siger, stort set til sin egen fordel, og jamen, får afsluttet på smukkeste vis. Jeg ved ikke engang, om jeg behøver sige mere. Nej, lad os bare lade den stå for sig selv. Aha. I hvert fald. Men et skoleeksempel på, hvordan den lige skal skæres. Ja. Godt, det betyder, at vi er klar til semifinalerne lige om et øjeblik. Første semifinale, altså Kaiser A mod PDB. Semifinal 2,
Miguel mod Kim Jensen. Jeg tror, at vi har fået skilt forne fra bukkene. Det tror jeg. I den grad, så det bliver rigtig spændende lige om lidt. Vi er klar med dem om ganske få minutter, men indtil da tager vi lige Jay-Z og 99 Problems. If you having girl problems, I forbid. Så er din første semifinalist i det røde hjørne, Kaiser med, for Kajsaj er en ledrapper. Du hedder PDB, fordi det står for pædebobber. Jo mand, du bobber min pæde. Hvad så der folk er nede? Ej jo, du skal ikke en skide cruise. Du bor i en jordhul, mens jeg bor i det hvide hus. Og jo, jeg ryger selv ham. Han er lige så kommersiel som den amerikanske valgkamp. Jo, fat, det her bliver en gal runde. Jeg smadrer det hvide hus med en A-bombe. Jo, så vi laver en fucking trupper. Fucking atommagt. Så ved du hvad, du virker kvindelig. Ham der ligner skud af mere Monica Lewinsky. Så du ved, at jeg kan tage det der. Fordi den der, han griner som Anders Madison. Så du ved, at du kan se på. Jeg må grine på, ligesom stand-up.dk. Og en slags for plattemænd. Du gensede mig med Anders Madison. Hey yo, jeg vil bare bus. Jeg smækker dig ind, som om jeg bare skriver en Stardust. Sige, at det klart den. Du pisser mig, og du kommer til at falde ned i aften. Så lad mig sige, at du kan blot fatte. Du kommer ikke til at ligge ned, det er ikke stand-up. Så det var med, at jeg kan klare det pød. Det er ikke stand-up, men jeg får dig fucking sparket ned. Jo mand, du er et fucking udskud. Du var på hjemmebane, men blev alligevel budet ud. Så jo mand, jeg vil ikke lade sige, at du holder den her fucking industri. Jeg er syg mand, du er ikke en ny mand. Du har tænkt på at disse en fra Jylland. Men Kajsa er en magt for dig. Og fuck om jeg kommer cruisende i en fucking traktor. Hey yo man, sådan skal det lyde. Jeg er fucking stolt af at være en jyde. Du er det FCK, fuck Stykland. Du er ikke FCK, du er invalid som Erik Mykland. Så lad mig sige, at det er revolution. Jeg smadrer Kajsaen som en fucking revolution. Så jeg er på nok i romeriet. Jeg hader Kajsaen, plus jeg hader monarkiet. Så for satan, vi skal have vundet aftenens første finalist, og det er Kaiser! Du er kommet hele vejen fra Skanderborg til København. Nu er du nået finalen. Hvad er din taktik for finalen? Ikke en skid, altså. Jeg har lige slået fucking PDB. Selvfølgelig kan jeg ikke have nogen taktik. Jeg har regnet med, at Miguel eller Kim Jensen var fucking også dope. Det har de været hele vejen. Hvem vil du helst med? Ja, jeg er pisselig glad. Jeg vil faktisk helst med Mikkel. Men det er fordi, at jeg har et kompleks mod Kim Jensen. Tak. Men Ufo, det vi skal se nu, det er Mikkel, finalist sidste år, og Kim Jensen, din favorit. De er utrolig gode begge to, altså. På hver deres måde. Mikkel er lidt mere ondskabsfuld, hvor Kim Jensen bor. Mere nogle punchlines og nogle idéer, som er lidt mere humoristiske. Lidt mere charmerende, lidt mere med et glimt i øjet, end Mikkel, som direkte, du ved, går for at slagte sin modstander. Her har vi ham. I vanlig stil tager han lige en lille pause. Går folk op og kører. Det bliver fucking spændende. Nu kommer Kim Jensen. Det bliver super, super spændende, det her. Det er to publikumsfavoritter, der tørner sammen nu, så det handler udelukkende om, hvad de får sagt til hinanden. Jo, har du et publikum, eller skal du spørge min? Du er engang ældre, end at du stadig ser børneteam. Jo, er du tynd som en bønsdag? Du ser fucking bamse hver søndag. Jo, så hvad skal du have? Du er fucking forelsket i Luna. Jo, men den ikke har det bedste flow. Og Luna, det er den ting, du tænder på. Jo, så det er det vemmelige ryg. Mens Mikkel, han er fucking temmelig syg. Jo, så det var en fucking syg beskyldning. Du dør med salmonella, for du er en kylling. Jo, så Mikkel, han kan ramme. Og Mikkel, han er fucking stor som den fucking bamse. Jo, så det er det, som alle ved. Du er ligesom bamse skorsten, for du falder ned. Jo, jeg kender til de perverse hobbies. Det er dig, der spiller pik til Teletubbies.
Jo, jeg tager dig ud, fordi jeg tør det svin. Det er dig, der er nede med det der fucking børneteam. Jo, jeg har bare en skøn dag. Kommer her og siger, at jeg ligner en bønsdag. Jo, så var du knap så genial. Jamen, det er dig, der er spinkel som en somalier. Ja, okay, så kan du fatte det der. Jeg er ham, der har knæppet med Britney Spears. Jeg må nok se, du har en fuck lyrik. Og Kim Jensen, han var nede med din popmusik. Jo, så du vil battle mig, så kan du komme nu. Og du som hende, du er stadigvæk jomfru. Jo, jeg opnår stor sejr i dag. Okay, den havde jeg taget fra Kaiser af. Jo, okay, hvis du vandt, vil det være en sygdom. Du som hende, du har endnu ikke fået taget din mødom. Jo, okay, du var fandme det fake. Jo, det er dig, der knæpper med Justin Timberlake. Jo, mens Mikkel han godt tager fat. For smækker dig med det motherfucking cognac-glas. Jo, for Bjørn, du spiller farlig dumt. Jeg tager din cognac-glas og flækker din fucking kranium. For Mikkel har fanget essensen af tendensen i mængden. Og patenten bedre end Kim Jensen. Jo, så det kan godt lyde smarter. Du lyder som alle de andre motherfucking jyderapper. Jo, så det er på tid, du flytter stil. Fuck Britney Spears med det lort, du fucking lytter til. Jo, mens Mikkel holder sig til dit topic. Men han er ligesom Britney Spears, jeg fucking toxic. Jo, jeg synes ikke, den tog er slem, men han tror det at gå ud på at skulle råbe igennem. Jo, sådan er det, du er langt fra størner. Og tag det nu med ro, vi kan sagtens høre dig. Jo, okay, så nu den tåbe fuck. Han kan ikke andet end at stå der og råbe op. Motherfucker, dig kunne jeg kun se pissy. Hvorfor skal du stå der og spille så hissy? Jo, du er ikke andet end en plagiat. Han er pisse hissy, han er rød i hovedet som en tomat. Jo, okay, og jeg var ham, der var gross. Du råber så meget, du kunne få et job på Grøntorvet. Jo, okay, jeg knipper med kvinder. Jo, tak, Kim Jensen, han var den sande vinder. Så motherfucker, det er dig, jeg fornærmer. Er du italiener, der hænger spaghetti ud af dine ærmer? Ja. Og disse mine overarm kan du ikke være helt bekendt. For Mikkel, han er mere pumpet end 50 cent. Jo, og så kan du fucking spørge, guld. Du har beholdt trøjen på for at se lidt fucking større ud. Og du kan bare stå her og skrive sider. Skulle du blive større, må du leve videre på steroider. Jo, så fuck dine skrøller. Mikkel han smadrer dig, som var du fucking Tina Turner. Jo, mens jeg tænder den viste blund. Og nakker dig også her i den fucking sidste rund. Skulle vi egentlig tale, vi er rimelig gale. Du fortjener ikke engang at komme i den semifinale. Jo, jeg tør dig ned i en alvorlig storm. Og enhver her kan se, det er dig, der er i dårlig form. Jo, okay, jeg er en af de lede. Du sidder ikke herude, for du kan ikke holde sæderne nede. Jo, okay, så var den i vinkel. Motherfucker, det var da dig, der var pisse spinkel. Jo, jeg rapper bare og gør det nice. Du kan være Tina Turner, så kan jeg være Ike. Yes, sir. Kim Jensen. Der findes kun ingen vinder af sådan en battle her. Og det går til, mine damer og herrer, i det røde hjørne, Mikkel videre til finalen. Det er folk ikke glade for, at de smider ting i hovedet. Det oplever vi. Det kan folk ikke lide det der. Rolig, rolig, rolig. Nu går det galt. Nu i finalen. Hvad er din umiddelbare reaktion? Ja, min umiddelbare reaktion er, fuck de fucking folk, der står og kaster alt muligt lort ned mod scenen. Hvad siger man, hvad skal man sige til publikum? Hvad man skal sige til publikum, de må bare fucking lære at tage gamet for, hvad det er, altså. Og så når en har vundet, så må man fucking give den op for ham, altså. De fucking spasser, der er så snæversynet, at de ikke kan se det. De burde bare fucking holde sig væk fra sådan noget her. Hvad er din finale taktik? Finale taktik, det er at slå Carl Sager, så håber på, at fucking publikum behandler mig bedre, end de behandlede Strøm sidste år. Held og lykke med det. Tak. Således løb semifinalerne af stablen, og det betyder, at vi er klar til finalen. Men inden vi vinder den, så synes jeg lige, vi er nødt til at runde, hvad der skete her i den sidste semifinale. Mikkel mod Kim Jensen. Ja. Mikkel vinder den, og folk går fuldstændig amok og begynder at smide glas og pisse og lort ind i ringen. Altså, hvad foregår der? Jamen, altså, der skete jo stort set det samme, som der skete i finalen sidste år. Altså, de fleste af folk er ikke nede med dommerens beslutning, og begynder at kaste ting ned i ringen. Det synes jeg er dårlig stil, altså, ligegyldigt hvad. Folk kan selv stille deres røv op i den ring der, hvis det er utilfredse med. Helt sikkert. Under alle omstændigheder, så var det en super, super tæt. Det var skide godt, altså. Jeg havde sgu svært ved at sige, hvem jeg synes havde fortjent at vinde den der. Det kan gå begge veje. Jeg synes, begge rapper lavede rigtig, rigtig gode freestyles. Helt sikkert, men faktum er, at finalen kommer til at stå mellem Kaiser A og Mikkel. Hvordan ser du den? Hvem er din favorit?
Den er åben. Altså, jeg vil sige... den er sgu åben. Altså, både Mikkel og Kajsa har virkelig været i topform her i aften, synes jeg. Man kan sige, Mikkel har stået der før. Mikkel stod der sidste år. Betyder det noget? Mikkel har stået der før. Det betyder nok en lille smule. Til gengæld har han lige fået smidt, jeg ved ikke, hvor mange glas og programmer og alt muligt andet lort i hovedet. Så hvis jeg var ham, så ville jeg sgu ikke være helt så selvsikker, som jeg var inden. Men det er svært at sige. Det bliver skide spændende. Altså. Det bliver nemlig rigtig, rigtig spændende. Vi er tilbage med sludder og vrøvl med finalen, den store netop. Ufo, det er godt, du er. Vi er tilbage lige om lidt med den store finale i MC's Fight Night. Hvem får the bling bling ring? Det får vi at se lige om lidt. Men først så tager vi lige LL Cool J og Mama Said Knock You Out. Så skal vi have fat i dem. De to kompetenter. Og vi skal finde ud af, hvem der bliver MC's Fight Night Champ 2004. Og i det tilfælde, der vil jeg meget, meget, meget gerne have lov til at se i det røde hjørne en af de store overraskelser i år. Mine damer og herrer, tag godt imod Kajsa A! Der er jo lige en ting, at før vi kommer i gang med finalen, så skal vi have uddelt årets Punchline Award, som går til den linje, eller det rap, som vi har i panel siddende herop, at de synes var det bedste. Og i år går det til Kajsa A for linjen mod PDB i semifinalen, hvor han sagde, jo fuck det, du er alligevel bare et udskud, står her på hjemmebane og bliver alligevel buet ud. Lad os op for Kajsa A! Jo mand, du er et fucking udskud, du var på hjemmebane, men blev alligevel buet ud. Så jo mand, jeg vil ikke høre, vi skal finde ud af, hvem der går hjem med den her ring, blandt de andre præmier, vi også har. Så lad os få slået mønten og se en gang. Det bliver i det blå hjørne. Og det er Mikkel, så Mikkel, lad mig finde dig dit emne. Dit emne er, den har vi haft før. Meget godt sorteret. Doping. Så er vi doping, kan du sige, Bjarne Riis. Ja. Du har et minut, så se at komme i gang. Ja. Yo, Mikkel sender denne her fucking one-time rekord. Jeg tager titlen, så fuck din punchline award. Yo, for med forhåbning til min åbning vil du engang kunne tage mig uden fucking doping. Yo, så det kan du se nu med sindsro. Til min intro kommer jeg med din demo, mens du på epo. Yo, så du får tæsket nogen, du tager lidt epo og burde nok også tage noget fucking væksthormon. Yo, så det er for sygt, det nytter. Du tager epo, selvom du engang er fucking cykelrytter. Yo, så tag den en gang op, du får langsom. Jeg skal høre fra dig, som var jeg Lance Armstrong. Yo, så du bliver fucking pulet. Mikkel tager Tour de France på en trehjulet. Yo, så det var sygt det pis. Han kunne engang komme over fucking Alpe-Dyes. Yo, så jeg fører den stil. Du kunne ikke vinde Tour de France, som så du kører i bil. Yo, mens Mikkel stod hård. Han har fucking ren epo i sin motherfucking blod over. Yo, så det bliver en fucking hård dag. Og epo er alt, hvad dit blod består af. Yo, så det er dobbelt så trængt. Uden epo var du motherfucking ikke kommet så langt. Ja, tak til Mikkel. Kajsa A. Dit sidste emne på dette års Fight Night er kongehuset. Altså kongehuset.
så vi Frederik og Mary blandt andre. Jo, jeg er en syg ting. Du stod der og rappede om cykling. Jo, jeg dopper G-so. Fight night er et bjerg. Hvad fuck vil du sige så? Det er respekt du skal give så. Vi er syg. Fight night er et bjerg. Og du er Jesper Skiby. Så jo, man, du ved jeg tager dig. Yeah, man, Kaiser er en fucking harder. Og jo, man, jeg leverer suset. Jeg skal til at stå og rap om kongehuset. Og jo, man, du er ikke så sej. Og din pik er så lille, man skulle tro, du var prins Nikolaj. Og jo, man, jeg tager dig. Fordi det er stil, jeg har kvej. Hey yo, jeg sagde ikke night, man. Det er fight night, man. Du skal fuck tilbage til Thailand. Fuck det, hvad fuck skal jeg sige? Mit navn, det er Mr. Double G. Hey yo, man. Jeg hader monarkiet, og jeg er ikke typen som Strøm, der splader til politiet. Hey yo, jeg er ikke blid. Hey yo, jeg giver ikke en fucking skid. Hey yo, Mikkel, du er et pigebarn. Yo, du er Søren Strøm, og jeg smadrer dig som neon. Og det er ikke fordi, jeg tager party. Men alle ved, at hej, så hey. Mikkel, så skal du sætte og byde igen, for det skal være nu. Jo, ja, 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 ja. Jo, Mikkel vinder det her, alle siger han styrer. Jeg holder ikke engang kæft, når nieren ryger. Jo, mens du er fucking loser. Du kunne ikke engang være i fucking kongehuset godt beruset. Jo, du er fucking retarderet. Du er så grim, at du blev bortadopteret. Jo, og du er engang for langsommelig. Fuck kongehuset, du er engang fucking kongelig. Jo, så du kan stresse dig hjem. Der fuck kongehuset, Mikkel er den præsident. Jo, så jeg tager dig øjeblikkeligt ud. Det er måske dig, der er kejser, men Mikkel er gud. Jo, dit lort er ikke så nice som mit. Så jeg skærer dig op med en kejsersnit. Jo, så kan du fucking lave det job. Og Mikkel, han skærer din fucking mave op. Jo, så du skal ikke fuck med Gud. Nu går han der og ser lidt fucking bekymret ud. Jo, du står der med et let flow. Da det var dig, der rappede, synes jeg, du stod fucking tæt på. Jo, din fucking store nar. Du stod så tæt på, fordi du prøvede på at score mig. Ja, tak til Mikkel. Hej, så hey. Jo. Du er også nummer to. Så skal der altså skyde, skal score. Jo. Check the man. Ej jo, du er langsom, pige. Mr. Mikkel, du stod og sagde, du var guddommelig. Men du må fucking have det trist. Og hvis du var gud, var 80% herinde ateister. Yo, man, fuck om din mor så mig. Du siger, du gud, jeg ved, at du ikke tror på mig. Så du kan glemme det. Ej jo, jeg røg pinden før det første testamente. Ej, tjek det, jeg går bedst. Jeg ned med religion, giver den op for Moses. Og jo, jeg har de vilde lyster. Jeg splitter ikke vandet, jeg splitter benene på hans lille søster. Så jo, man, hvad fuck skulle jeg sige? Mr. Kajsag, han går i krig. Jeg er den bedste, ja, du ved, jeg tæsker dig. Du er ikke Jesus, men jeg korsfester dig. Så jo, man, jeg klynger dig op. Mikkel, du ved, jeg fucker din krop. Ej jo, du er bare den mærlæs. Du her er rød i hovedet, hvad så der, Mikkel Jordbærfjæs? Ah, hvad fuck skal jeg sige? Ej jo, det er respekt, I skal give og lave noget larm, folks! Ja, tak, hej så hej! Mikkel, tredje og sidste runde! Ja, ja, ja! Mens Mikkel går ud og popper blod, kan ikke holde sig imod den fjols, han popper rundt! Jo, hvad sker der, motherfucker, du går ned? Og det er din fed røv, der hænder på korset! Jo, mens Mikkel taler i tonen, og du står og plapper løs som fucking religion! Jo, mens Mikkel han tager sejren. Mens jeg smækker dig, som var jeg fucking kind. Jo, så jeg nakker dig, kan du erkende det? Du ved ikke en skid om det første testamente. Mens Mikkel er den syge her. Fuck Kaiser af, det er Kaisers nye klæder. Jo, så du tror det fucking nej. Og snart dig, du falder fucking nøgen for det løgn. Hvis du tror, du slår mig. Motherfucker, du er op mod mig, du er ikke så fucking hård, nej. Jeg kan banke ham til den arrangement. Jeg ved, din kæreste, det er ham den lang. Jo, og det siger jeg blandt andet. Mens du kan smutte tilbage til fastlandet. Jo, for Mikkel han er syre der. Det er skyer København, det er fucking mig, der styrer her. Jo, så kan du råbe og skrige så lidt for den tåbe forbi. Kun jeg kan sige, Mikkel han er den dopeste. Du er kun en pige, så alle jeg skal bare motherfucking råbe og skrige. Ja, til Mikkel! Hej, så hey. Tredje og sidste.
fuck om du var lam dengang. Hey jo, du står, det er så ham den lang. Det er som mine venner og siger, de går ned. Hvad så da du stinker og sved? Hey jo, du siger, mine venner, de går ned. Du kan slutte den fed, jeg har allerede taget pæde. Så jo, man, jeg er her slemmer. Kajsa, jeg giver ikke en fuck for dine venner. Hey jo, du kan stand up. Så kan der pæde gå ind på Kajsas fucking fanclub. Men jeg har vundet, jeg vil skide på dig. Hey jo, man, din kælling vil op og ride på mig. Hey jo, du kan vente, man. Jeg så din semifinal, og jeg er Kim Jensens fan. Så jo, jeg elsker dig, Kim. Kajsa, han har din fly din. Hey jo, du ved, jeg er syg, man. Kim Jensen, jeg elsker dig, fordi du er fra Jylland. Og jo, det er mig, der til. Jeg er nede med Kim Jensen, men din mor arbejder på en China grill. Og jo, jeg står og hopper. Hey jo, Mikkel, hvad så der? Din stil stinker og bræk. Jeg så sidste år, du skal være tudfjæls to år i træk. Hey jo, jeg tager dig ud. Lad os se dommerne. Lad os høre, hvad dommerne siger. Det her, det er superspændende. Og det er tre runder, der skal vindes. Så vær venlig, hvis I er uenige. Lad være med at kaste noget herop. Mikkel, vandt du den her? Det sagde du, du gjorde. Kajsa A, mener du, du vandt den her? Igen, skal vi åbne her. Jeg kan ikke få meget bestemt sig. Kajsa A er helt sikkert favorit i salen. Alle folk er oppe at stå nu. Lad os se en gang. Dommerstemmerne er på vej op. Lille damer og herrer. Skal vi have en lille vivl her? Ja, det er sindssygt. Vi skal have en stor, hvis du spørger mig. Vinder er MC's Fight Night 2004 er... Vinder Fight Night 2004. Hvad er din umiddelbare reaktion? Ingenting. Altså, det, jeg kan ikke fatte noget som helst. Altså, jeg har lige taget de to favoritter, Miguel og PDB, træk. Plus nationlyden, plus jeg slog jøden, og jeg slog rock. Det er bare for vildt. Altså, jeg kan slet ikke fatte det. Jeg fatter det i morgen. Altså. Hvad tror du gjorde forskellen? Jeg aner det ikke. Altså, jeg gik bare op og kickede the shit up. Det er første gang til en freestyle-konkurrence, hvor sådan, jeg bare havde den indstilling, at jeg bare skulle nyde det. Det tror jeg fandme hjælp, altså. Jeg var ikke så anstrengt egentlig. Ved du hvad? Du ligner en, der godt kunne trænge til en af alle de is, du har vundet. Held og lykke! Ha' en god aften! Tak. Tusind tak. Tusind tak, Danmark. Sådan der, så fik vi det fra hestens egen mund, havde jeg sagt. Fight Night Champ 2004, Kajsa A. Ja. Og du sagde selv, Uffe, under kampen, at det var den mest spændende finale, du overhovedet har set. Jeg synes tit, så falder niveauet lidt, når det er finale, og folk er ekstra nervøse. Og her der, synes jeg, skulle folk kløde på, altså. Der var fucking knald på, det var fedt. Helt sikkert. Men folk var oppe at ringe og holdt med Kajsa af. Hvordan siger du, var det din mand, der vandt også? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det var fint, at han vandt, og han har fortjent det. Han var også spillet lidt mere på humoren, end han gjorde for år tilbage. Og det synes jeg er fedt at se, hvordan han også har udviklet sig. Det var rigtig flot, at han lavede det. Super god stil. Han siger selv, at han kan overhovedet ikke finde ud af, hvad det var, der gjorde det. Men altså, som han også selv sagde, han slog PDB, han slog rock, altså han slog jøden, han slog alt, hvad der var favoritter stort set. Ja. Hvad synes du gjorde forskellen i finalen? Men han virkede, som om han ikke blev nervøs og ikke lod sig slå ud. Og netop, som han selv siger, altså, hvis han kan slå fra og bare nyde det, så hvis man er afslappet, så tænker man klarere, i stedet for at man står og bliver presset og stiv i det. Og jeg synes ikke, han havde ret mange steder, hvor det virkede, som om han var ved at løbe tør for idéer. Jeg er fuldstændig enig. Jeg tror, at alle her, 2.000 plus os to, var fuldstændig enige om,
at vi fandt en rigtig vinder i dag. Kaiser A, altså ny MC's Fight Night Champ 2004. Han kan tage en fin ring på til 35.000, og den kan han jo sidde. Ja, den her, den koster ikke ret meget, men han tager lidt pænere. Den kan han tage på i flyet, når han flyver til New York om ikke så længe, og skal over og se hiphoppens vugge. Okay. Jeg tror ikke rigtigt, der er så meget andet tilbage for os, end at sige tak for i aften. Så tak til dig, Hugo. Selv tak. Det har været super, super hyggeligt. Det har fandme været knald på, der. Helt sikkert, og til jer derude, jeg håber, at I har nydt det, og vi ses forhåbentlig til næste år. Tak for i aften.